klar? Helt klar. Ja. Kom nu. Do it. Kom så. Kom så, ja. Ja, helvede. Så op igen. Se rødderne og stenene igen. Det gør det var lidt bedre i. Hver gang. Hver gang lidt bedre. Så det bliver helt vildt. En dag. Ja. Ja. Let's go! Du har været griner, hvis jeg styrtede her. Eller på en måde. Ja. Fart på. Små drop. Små mini-drop. Hvad så? Bare kør. Nå, du venter bare. Det er så langsomt. Ja, den der, ja. Og så en lille bitte en her. Og så næste bitte gap. Og så den store gap. Ja, tak. Mega fedt, mand. Ja, fuld speed. Fuld speed, mand. Ja. Man lander for kort lige inden droppet, så kører man rundt om den. Udenom. Det er meget fint. Sharkfin 1, Sharkfin 2. Og så hip hip. Hip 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 hip. Og hip 2. Ja. Hip 3. Den er god. Og så droppet her. Yes. Så er der lige der hoppe ind i svinget. Så tager vi sådan der, ja. Ingen bremse. For helvede. Yes. Det er bare fedt det her. Stadigvæk. Og lidt brems her. Helt perfekt. Yes. Jeg skal sådan bremse lidt en gang imellem, kan jeg sige. Lige lidt mellem hver hop. Ja. Lidt, siger jeg. Og så bare vender sådan her. Lige hullet. Fedt, mand. Fedt, mand. Hvor er du henne? Hvad skete der? Hvad fanden er det? Jeg besluttet for. Jeg skal over den dobbelt der nu, så jeg gav den bare. Og så fløj jeg bare for langt og landede lige i bømmet og fløj bare ud over. Så er det ned af. Fuldstændig. Ledet op. Med schnitzels. God lang hop. God lang hop. Ja, også den der. Fint. Ej, der. Så er pis på mig.